Nogle gange så sker der bare ting, som bare er pisse uretfærdigt. Ting, som man ikke kan forklare, men som der alligevel er en forklaring på. Og jeg ved ikke helt, hvordan jeg selv sådan skal forklare det her, men jeg har det ikke så pisse godt for tiden. Og det er fordi, at for nogle uger siden, jeg kan ikke huske datoen, tiden er simpelthen gået så fucking hurtigt lige pludselig. Ikke på en god måde. Men for nogle uger siden, der fandt jeg min mamma død ude på badeværelset. Så jeg er faktisk lidt træt af, at hver eneste gang, at det begynder at gå fremad, sådan for både familien og mit liv og med YouTube og Twitch, så kommer der altid et eller andet og banker mig ned i jorden igen. Og jeg ved ikke engang, om jeg burde lave den der video her. Jeg har forsøgt nogle gange nu, og det er sådan et par gange med, hvad det er. Her i går, der prøvede jeg at optage den her video her et par gange, men jeg blev simpelthen egentlig ikke, hvad jeg skulle snakke om, og hvordan jeg skulle forklare tingene og det. Fordi jeg ved ikke, hvor meget I egentlig burde få at vide, men jeg føler alligevel, I har noget at skulle få at vide, hvis man kan sige det på den måde der. Og det er svært at forklare. Men ja. Og jeg har forsøgt nogle gange med at optage den her. Men i går, der kunne jeg simpelthen ikke. Der knækkede jeg fuldstændig sammen på en optagelse. Jeg begyndte at tude igen. Og det vil jeg helst ikke, fordi at det ødelægger en video, ikke? Men der kunne jeg ikke snakke om det. Så jeg prøver nu her igen, og jeg prøver at tage mig sammen, og det bliver sidste gang, jeg prøver at optage det her. Så hvis det ikke fungerer, så kommer der bare ikke nogen videoer op på kanalen. Og det finder I så ikke ud af, om den ikke kommer op eller ej. Men ja, folkens, jeg har ikke været aktiv sidste lang stykke tid, og jeg ved godt, at aktivitet på YouTube, det er svunget helt vildt meget, og der har altid været et eller andet, der har fucket op, så har jeg været hacket, eller lysten har ikke været der, og jeg har haft travlt med alt muligt andet, og jeg har fokuseret mere på streaming, og jeg har holdt pause, og alt muligt, der har altid været et eller andet, der bare har fucket op. Og her forleden, der annoncerede jeg, det er sådan, hvad det er, den 1,5 måned til 2 måneder siden, der annoncerede jeg, ikke at jeg stopper, folk har virkelig misforstået mig på det punkt, der jeg stopper ikke med YouTube og Twitch, lige for at slå det fast, det gør jeg ikke. Men jeg stopper som fuldtids YouTuber og streamer, for det var jeg nemlig, jeg har været det i 1,5 år, og nu fungerer det bare ikke længere, og det kommer det heller ikke til nu, fordi at det vil jeg slet ikke kunne. Den indkomst jeg fik der, det er lavere end for eksempel hvad jeg får nu her, og der er så sket det værste, der som stort set kunne ske for mig, og det er noget, jeg har prøvet at undgå i rigtig, rigtig lang tid, og det er, at jeg har råd på kontanthjælp, men det er jeg nødt til, fordi så mister jeg lejlighed, og alt det falder bare sammen, hvis jeg kan på det, og jeg har forsøgt at undgå det i så pisse lang tid, men nu er jeg simpelthen nået til et punkt, hvor det er, at hvis jeg skal blive boende her, så er jeg nødt til det, så jeg er pt. På kontanthjælp, men jeg er ikke nogen nasserøv, og jeg hader at bare sidde og klukke. Så jeg er i gang med at få styr på mit liv, og så er jeg også klar, nu hvor jeg, så er jeg også klar over det, ikke? Og det var noget af det her, jeg tænkte om, hvorvidt I skulle have vide eller ej, men nu fortæller jeg det bare alligevel, fordi at, så kan I også få lov til at se, hvordan realiteten i virkeligheden er. For det er ikke bare at sidde derhjemme og game, det er ikke bare at have det pisse fedt hele tiden, for det er det ikke. Der sker ting i ens liv, som man ikke regner med, og hvor du er nødt til at gøre ting, du ikke har lyst til at gøre, og i mit tilfælde, så er det at være det som jeg altid har kaldt en samfundsnæse, ikke? Men jeg har ikke noget valg, fordi hvis jeg ikke gør det, så mister jeg alt, hvad jeg har, men jeg vælger samtidig også vise, at jeg er en engageret person, og jeg ikke bare gider at blive siddende her, og jeg har været ude, og jeg har sørget for, at jeg ikke bare går hjemme her, fordi planen er, at her til efter sommerferien, så skal jeg starte på HF, nede på katedralstolen, skolen. Ja, jeg skal i skole, jeg kan ikke engang udtale det. Her efter sommerferien. Og så har jeg samtidig fået noget, selvom der ikke var behov for det. Jeg var op til en test her. I går var det. Var det ikke? Jo, det var i går, det er tirsdag i dag. Og så ved jeg heller ikke, om den her der kommer op her tirsdag, så kommer den op onsdag, jeg ved det ikke.
Og det kalder lige autofokus, det har jeg ikke forstået fra. Det må I leve med. Det er heller ikke videoen, I skal lægge mærke til, det lyd, det jeg siger. Men så var jeg til et test her, og der lå jeg sådan rimelig højt. Det eneste, som jeg stadigvæk har problemer med, fordi alt det der med i matematik, der var både en dansk matematik, der er på grund af min ryg, dengang der er fra 9. og 10. klasse, og så op efter også med teknisk skole. Der var jeg jo ikke særlig meget med til timerne, fordi jeg blev opereret, og første gang på skoliose fik påført en bakterie. I kender historien, der var under kniven 5 gange, det fuckede stort set hele min folkeskoleløb op, og det ødelagde min uddannelse på teknisk skole, der gjorde, at hvor jeg næsten var færdig med grundforløb, der gjorde, at hvis jeg så skulle fortsætte som kleinsmed dengang der, så var jeg nødt til at starte forfra, så der fucking mit liv op, der gav jeg også op på livet, og så sagde jeg, fuck it, det gider jeg ikke, og så endte jeg med at bare, ja, så endte jeg faktisk her med YouTube og Twitch. Men efter dengang der endte jeg jo så, der var jo blevet opereret med ryggen jo, og jeg anede ikke hvad jeg ville, jeg kunne ikke blive håndværker, jeg var bange for at blive håndværker. Lægerne siger at min ryg er rask, men hvordan kan ens ryg være rask, når man første gang under operationen får smækket plader og stænger ind i ryggen? Der er meningen, at der skal holde dig oppe og holde dig sammen, så du netop ikke kollapser. Ryge under kniven 5 yderligere gange, hvor de ind og skærer i ledbånd og sener, og jeg ved ikke hvad, og ødelægge min ryg fuld fucking stændig. De ødelægger den jo. Det gør de jo, i og med at de åbner mig hele tiden. Det kan jo ikke være sundt for kroppen. Det er jo sund fornuft. Så vil jeg skide på, hvad læger siger. Det er bare ikke rigtigt. Så jeg har oplevet så mange, at de har taget fejl, og det er lignet det samme med min mor her igen. Det er ikke fordi, at jeg giver dem skylden for, at hun ikke er her længere, men det kommer jeg til. For det første, jeg stoler ikke på læger, og læger, de ved virkelig ikke, hvad de snakker om. Jo vist, altså de har måske en højere uddannelse, de har gået i skole længere tid, de har mere styr på ens krop og sådan noget, ved for eksempel hvad præcis det her sted her, det fucking hedder, og sådan noget der, det er en krav, ikke? Mener jeg, det hedder. Jeg ved det ikke, og jeg er jo heller ikke læge, vel? Så jeg må ikke engang erklære en dum, medmindre hovedet er væk. Men ja, så det fuckede mit liv op, så jeg endte jo med at være, der var jeg på kontanthjælp kort gang igen. Dengang der var jeg så nede og arbejde med nogle handicappede i Gram, og så endte jeg så ude på produktionsskolen her i Ribe, og så røg jeg på HF et år, og så tog jeg så de 2 år på HG, og så har jeg så været i gang med det her det 1,5 år. Så mit liv, der har været rimelig fucked og ødelagt på forhånd. Og det her, det var bare lige side facts, altså det er ikke fordi, der er noget med video at gøre. Det var bare, så jeg er klar over, at ens liv er ikke lutter og lavkage, det er ikke fest, det er ingenting. Det her, det vi bruger samtidig videoen på, altså den går ud på 2 ting, og forklare, hvad fanden der foregår med mit liv, og den forklarer også, hvordan realitet det ser ud, fordi det er ikke bare, man kan ikke bare sidde og slappe af og slække det, fordi det er gået op for mig nu. Jeg er endelig ved at blive det, man kalder fucking voksen. Og jeg kan godt mærke det nu her. Det er alt der med min mor. Det har været et fucking skub i livet, og jeg er nødt til at tage mig sammen nu, og jeg er villig endda til at tage et arbejde som fucking flaskedreng nede i Kvickly, og stå og sortere flasker, og putte dem ned i kasser, eller så det er et lortejob. Men det er ting, du er nødt til at gøre for at få dit liv på styre, fordi din mor og far er her desværre ikke for evigt. Det er de desværre ikke, så man er nødt til at få styr på sit fucking liv. Og jeg er så sur og rasende over mig selv, at det har taget mig så pisse mange år, på grund af, at jeg har været igennem smerte, og jeg ved ikke hvad, i hele mit liv. Første gang jeg blev opereret, der var jeg 16-17 år eller et eller andet. Og jeg blev kastet frem og tilbage, og altid prøvet på at se det lyse, hvad kan man sige, de gode ting i alt. Jeg hader at sidde og være ked af det, og jeg hader at være sur. Jeg vil bare gerne være glad hele tiden, og jeg er også en utrolig glad person. Det ved I også godt, og jeg hader også at lave sådan en video her, fordi jeg kan ikke klare, når ting de bliver så seriøst. Jeg kan ikke klare det. Det kan jeg ikke, sådan er jeg bare ikke som person. Det ligger ikke til mig at være ked af det og sur fucking hele tiden. Det ligger bare ikke til mig. Men jeg har simpelthen haft sådan en lortetid her, der gør, at jeg begyndte at se virkeligheden i øjnene og vide, at det sådan noget som det her, det kan man bare ikke. Eller jeg kan ikke. Der er nogen, der kan. Jeg kan ikke. Så jeg har sat YouTube og streaming og alt det på pause. Og jeg ved ikke lige, hvornår det er, jeg begynder at blive aktiv igen. Jeg var ellers i gang med at lave nogle, eller
klippe nogle videoer ud til en episode til en let's play her til YouTube, hvor det var, at jeg sad og spillede et spil igennem på Twitch, sådan så der var også var noget content på YouTube, så den ikke bare gik i stå. Det går nok ikke normalt det, jeg vil lægge op, men det fylder i hvert fald de huller der, hvor der ikke kommer noget. Og den nåede så ikke, inden at hun krassede ihjel. Så får jeg snakke lidt om det, fordi det synes jeg også, det fortjener jeg også at få at vide. Og det er også rart nok, fordi det er samtidig for mig, det har været en del af min healingsproces, hvis man kan kalde det det, og bare snakke om det. Jeg har snakket med så mange om det her, men jeg har aldrig sat og snakket om det for mig selv. Og det var derfor her i går, der knækkede jeg fuldstændig sammen, fordi jeg har bare snakket om det med familie og kammerater og veninder, og jeg har skrevet det til folk og sådan noget der, få mine ord ned på skrift, og det er sådan, alle er godt klar over, hvad der er sket, og hvordan det hele det forløb, men det er ikke særlig fedt for mig overhovedet. Altså det er så fucking hårdt, og det er heller ikke fordi det skal være sådan noget med sådan, hvem har det værste, hvem er mest ynkelig og alt det der, men de ting jeg har set, og de ting der er sket, og jeg har været nødt til at gøre, og pisse og lort, og alt planer bare går i vasken, for det var jo meningen, at jeg skulle stoppe med det her på fuldtid, så det, jeg havde været rundt og søge arbejde, jeg var i gang med at kigge på skole igen, og jeg havde været i gang med at finde lejligheder, og pisse og lort, jo alt tydede jo på, at den dag, hvor jeg fandt min mamma død ude på toilettet, der skulle jeg ikke have været hjemme. Jeg var blevet inviteret til fest, jeg var blevet inviteret til lagens, jeg skulle, hvad fanden var det mere, jeg skulle? Jeg kan ikke huske det. Jeg skulle også være flyttet. Altså, jeg skulle slet ikke have boet her nu. Og ja, så ved jeg også, at jeg boede hos min mor, men for fanden altså, det er jo mindst, at jeg gav det her en chance, og det kunne jeg ikke længere. Og så vidste jeg godt, at jeg vil gerne være væk, inden jeg fylder 24. Og det gjorde jeg her den 4. marts. Nej, jeg havde ikke nogen fucking god fødselsdag. Det var en uge efter, jeg fandt min egen fucking mor død. Jeg har aldrig haft en værre dag, udover da jeg fandt hende. Det var ikke engang at have det godt på sin fødselsdag, og have lyst til at, jeg ved ikke hvad, tage ud og banke en masse mennesker ned, og jeg ved ikke hvad, altså det var det eneste, jeg sad og tænkte på. Altså jeg kunne bare ingenting, jeg gad ingenting, jeg var sur, jeg var træt, jeg var ked af det, jeg græd hele tiden, og ja. Og det er så først nu her, for nyligt, at efter at jeg er begyndt at være en meget aktiv person igen, og fået andre ting at tænke på det. Jeg er begyndt at træne sygt meget igen, og jeg hjælper til. Jeg bor pt. I Vamdrup hos min far, og det vil så sige, så jeg er ikke så meget heroppe i min computer og alt det der, så jeg kan ikke streame, og jeg kan ikke optage det, og jeg snakker heller ikke med nogen af de andre drenge så meget længere. Men det mindste, så har jeg nogle kammerater og veninder, og så er der også nogle af naboerne, der holder øje med lejligheden og går op og sådan noget der en gang imellem, og lige sørger for, at det ser fint ud alt det der. Jeg har også en kammerat, der kommer og bor her sådan en gang, nogle dage der, sådan, så der altid er noget i lejligheden, fordi jeg har ikke boet her altså fandt lang tid. Så jeg har pt. Boet hos min far, men jeg skal snart flytte hjem igen. Jeg har bare været nødt til, fordi lejligheden stod i min mors navn, og det skulle så rykkes over i mit navn, og jeg har overtaget lejligheden nu. Det er officielt min lejlighed nu. Så i stedet for at flytte hjemmefra, så har jeg faktisk overtaget min mors lejlighed, ikke? Og det var fordi, at jeg havde også valgt mellem, om jeg ville blive boende, eller om jeg ville flytte, eller hvad jeg ville. Men jeg havde ærligt talt ikke lyst til at flytte. Ikke på den måde her. Det var ikke på den her måde her, det var meningen, at jeg skulle flytte. Det var ikke på den her måde her, det var meningen, at mit liv det skulle fortsætte. Men nu er det desværre sådan, at virkeligheden har banket mig i fjeset, og jeg er simpelthen nødt til det. Og jeg kan ikke forlade stedet, det kan jeg ikke. Det er noget af det sidste, jeg havde sammen med min mor, der var lejligheden. Og jeg har boet her i over 5 år, og jeg har set hende hver eneste dag. Og først her i går, faktisk i forgårs, det var allerførste gang, og vi har været heroppe nogle gange siden jo også, for der jeg har haft dårligt med heroppe også. Så har vi sat og spillet lidt computer og sådan noget, ligesom i gamle dage, hvor så er jeg gået ind og tænder fjernsyn, fordi min mor hun plejede altid med at gå ind i stuen, og der var, og så sad hun og så fjernsyn, så havde jeg sådan og siger, så jeg råbte der, hvis vi larmede, eller sad ude i køkkenet med radioen tændt hver morgen, når det var, jeg stod op, og hun kom ind og sagde godnat, og ja, og så når man så er heroppe selv, og selvom Don han også var her, så var det så pisse underligt, ikke at vide, at hun sad inde i stuen, eller hun var ude i køkkenet, eller hun lå inde og sov, eller der var ikke nogen, der kom og bad os om at tie stille, eller kom og lukkede døren, hvis vi larmede, eller der var ingenting.
Og her i forgårs, det er noget af det mest syge, jeg nogensinde har prøvet. Det var, inden jeg gik i seng, så gik jeg ind i stuen, og så sagde jeg bare godnat til hende. Og hun var der jo ikke. Hun sidder ikke i sin stol længere. Hun sidder ikke inde i køkkenet med sin bærbar og spiller fucking Farmer Heroes og sætter mig spil request på Facebook og pisser lort. Det gør hun ikke længere. Og hun kommer ikke ind og siger godnat, og jeg har ikke nogen at sige godmorgen til. Og så mit liv, det er lidt af et katastrofe lige nu. Så ved jeg også, hvorfor det er, at jeg ikke er aktiv. Jeg har så meget at se til, og jeg har så meget, jeg skal have styr på. Jeg har mit eget liv, og YouTube er bare en hobby. Selvom man ender med at gøre YouTube og streaming til arbejde, vil det for evigt og altid bare blive en hobby. Altid. I hvert fald for mig. Jeg ved ikke med andre, det kan jeg ikke svare på, men for mig vil det altid bare forblive en hobby. Det er noget, jeg laver, når jeg har lyst, og når jeg har tid. Og hvis jeg skal være ærlig, så har jeg ingen af delene nu. Jeg gider ikke YouTube. Jeg gider ikke streame. Fordi selvom der er rigtig mange af jer, der er super dejlige og opbakkende og støttende og alt det der, så findes der de her online svin, der elsker at sidde og være fucking toxic og knytnæves inviterende på nettet og sidde og skrive lort og tro, at de er pisse sjove og fucking seje. Men hvor de bare er nogle usympatiske, asociale røvhuller, der bare sidder og spiller fucking helt bag en fucking tastatur for at være smart over for nogle kammerater, eller fordi de selv har et mega ynkeligt liv. Men sådan noget begynder jeg kraftedeme heller ikke på, bare fordi at alt det her, det sker. Ved? Men de findes fucking. Og så gider jeg ikke, fordi I ved selv, hvordan det fungerer på nettet. Så jeg er ikke særlig aktiv, så længe at jeg har det på den måde, som jeg er. Eller som jeg har, hedder det. Og specielt, og alt det her, det rammer mig også sygt meget, fordi at de første par uger, jeg havde virkelig, virkelig svært ved at gå på toilet. Og det indebærer både at pisse og skide, fordi at den dag, hvor der var, jeg fandt hende, der sad jeg og spillede Division med Slow og dem, og det har sikkert også været fucking underligt for Slow, at jeg lige pludselig bare forsvandt fra TS, og kommer tilbage igen, går i panik og siger, at min mor hun ligger ned besvimet, og trækker ikke vejret ude på gulvet. Og så jeg bare hopper af Teamspeak med det samme. Og derefter, der snakker jeg ikke med ham i nogle dage. Så jeg tør heller ikke tænke på, hvordan Slow han har det. Eller hvordan har det, eller havde det. Eller jeg tør ikke tænke på det. Det gør jeg ikke. Fordi det må også have været så sygt underligt for ham. Men det var simpelthen det, der skete. Og jeg finder hende derude, der ved en tidstiden om aftenen. Hvilket også er fucking sygt, men det kommer jeg til. Og det er et eller andet psykisk, der brænder på. Men jeg fandt hende der ved en tidstiden om aftenen. Og det var jo fordi, at hun havde været på toilet der. Det var tidligere på dagen, så siger jeg jo til Slow der, og jeg regner med, at klokken var 4-5 stykker her, eller et eller andet. Så siger jeg til Slow, at den der, inden vi spiller videre på Division, jeg havde lige skulle ud og pisse. Så går jeg ud, jeg ser, okay, vi har den regel her i huset med, at når døren er lukket og lyset er tændt, så sidder der en derinde, så skal du ikke forstyrres, så går du ikke bare ind, for det er selv døren der er udtændt og låst. Og så tænkte jeg, fuck, jeg skal virkelig pisse, så jeg løb bare ud i haven, ombag skudder derom, og så løb jeg om for at pisse, og så gik jeg op igen, hvad jeg skal hen og ud i køkkenet, snupper mig noget at æde og går ind igen og spiller. Altså noget råbrød, ikke? Og så der ved en 5-6 tiden igen, eller 7 tiden, men det var eller 8, jeg kan ikke huske det. I stedet mellem 5 og 8. Jeg kan ikke huske, hvornår fanden det var eller mad nu, jeg kan ikke huske det. Så siger jeg så til Slow dem, at jeg lige går ud og laver noget mad. Og så jeg går ud, jeg laver noget scrambled egg og sådan noget der. Men døren ud til badeværelset er stadigvæk lukket. Men jeg tænker ikke over det her. Det gør jeg virkelig ikke. Fordi jeg lagde ikke mærke til, om hun sad inde i stuen eller ej, eller om hun lå inde og sov eller noget. Jeg lagde ikke mærke til en skid. Jeg tænkte ikke over noget som helst der. Så jeg var bare gået ud for at lave mad, og om igen jo, så kunne hun jo også bare være gået derud igen. Altså, hun har jo været rimelig syg her de sidste par måneder her. Men vi har bare altid fået at vide, at det bare var noget lungebetændelse. That's it. Men hun havde samtidig også en tandkødssygdom, som gjorde, at hendes tænder de ætsede. Og så lige et side fact igen. Der er mange af jer, der også har lagt mærke til, at mit inventory i CS det er væk. Det er fordi, at jeg havde solgt en masse skins og sådan noget der. Og det var simpelthen for, at jeg skulle have penge til noget kørekort, og så jeg kunne komme til at træne igen. Plus at der også skulle være penge til, så jeg kunne have dagligvarer ind. Fordi jeg gik nemlig og gjorde hendes hverdag lidt bedre ved at gå og handle ind og betale for mig selv for mad og smøger og alt det der. Og så har jeg fået katten også havde lidt og går godt. Jeg hjalp faktisk til med at betale det meste, og så havde jeg
så havde jeg sparet lidt op til, fordi hun vil gerne have lavet de her tænder her, og det er ikke billigt, fordi hun skal have alle tænder lavet og fornyet, og det kommer til at koste et godt 5-cifret beløb at få gjort det. Så det var det, jeg var i gang med at spare op til. Det var det, jeg planer om at gøre for hende, som tak for, at hun har hjulpet mig så meget her det sidste halvandet år, og generelt de her 24 år er 23, så hun var her jo ikke, da jeg fyldte 24. Så det var sådan, jeg havde planer om at gøre noget rigtig, rigtig fedt for hende. Som et fucking tak for alt det, hun har gjort for mig. Men det nåede jeg ikke. Så hver gang jeg hopper ind i CS, så er jeg ved at dø af AIDS over, at mit inventory så sådan ud. Fordi jeg har været nødt til at sælge det for at gøre noget godt for en kvinde, jeg virkelig, virkelig elsker. Og så er der ingenting, der jeg kunne ind, så det gør mig også lidt depri, for at være ærlig, fordi jeg havde Karambit Fate, jeg havde Dragon Lost, jeg havde så fucking meget pis. Og det er også bare gået nu. Og pengene er der jo heller ikke længere, vel? Det er jo ligesom gået til, at vi kunne overleve, og sådan noget der, de har gået til regninger, der er intet der. Så mit inventory, det var også bare fuck, så det skal også bygget op igen. Men så går jeg jo ud der for at lave mad. Og så er jeg også bedst at lade med mit inventory. Jeg lader mærke til, at der er mange, der spørger, så nu får jeg også lige svar på det. Altså, jeg er ked af, at jeg kommer ud på et tidspunkt hele tiden, men sådan er jeg. Men jeg går ud for at lave mad. Jeg laver æggekage og alt det der scrambled egg hedder det, æggekage. Scrambled egg og det, og går tilbage igen. Og igen, jeg lægger ikke mærke til, at døren derude til at lukket. Jeg tænker ikke over de her ting her jo, fordi jeg havde det som om, det bare var en normal hverdag. Det var jo en normal hverdag for os. Vi snakker om morgenen, når vi står op, drikker en kop kaffe, og så går jeg ind til min computer igen. Jeg tjekker mine mails, jeg tjekker Twitch, jeg tjekker Facebook og YouTube. Og ja, når jeg så er done med det, så spiller jeg lidt, eventuelt starter en stream og det, og så sidder jeg herinde det meste af dagen, og så om aftenen, så går, når jeg går ud og laver mad, ind og snakker lidt med hende igen, eventuelt, eller hun kommer ind og siger godnat, vi snakker lige lidt, hvis der er sket et eller andet i løbet af dagen, og vi har noget at snakke om. Men ellers så er det været rart nok bare at have hinandens nærvær, bare det, jeg ved, hun sad inde i stuen, og hun vidste, at jeg sad herinde. Det gør meget jo, det er jo lidt, vi var faktisk lidt ligesom som sådan en gammel ægtepar. Det var vi jo. Vi boede sammen, det er jo ikke fordi vi ikke snakkede meget sammen, men vi snakkede sjældent sammen, kan man jo godt sige. Og når vi så snakkede sammen, så snakkede vi uafbrudt jo, og vi havde det sjovt jo. Men så jeg tænkte ikke over, at hun stadigvæk lå derude. Indtil klokken så slår 10, og så går det op for mig, at jeg aldrig nogensinde har hørt den dør gå op. Fordi selvom jeg sidder og spiller, det er ikke altid, at jeg hører noget, men jeg hører stort set altid, hvis der er en, der går ude foran min dør jo, og det er lige herude foran min dør, det er lige derinde, der er toilettet, og stuen den er lige der jo. Så jeg kan altid høre, hvis der er en, der går derude, eller hvis døren går op, jo, sådan noget, det hører jeg altid. Men mindre jeg sidder og råber og skriger, fordi jeg spiller CS. Men jeg har aldrig hørt den gå op, og det gik op for mig, så jeg går ud, kigger ind i stuen, hun sidder ikke derinde, tv'et det kører stadig, og lyset det brændte over det hele jo, og det var underligt. Eller nej, det gjorde det ikke. Der var ikke noget lys tændt derinde. Det var bare tv, der var tændt. Jeg tændte lyset. Og går ud i køkkenet og kigger. Lyset er tændt derude. Hun sidder ikke ved sin bærebar eller noget. Og så tænkte jeg bare, fuck. Der er 2 steder, hun kan være nu, fordi hendes taske, den hang stadigvæk derude, så hun er ikke over ved en veninde eller lige ude at gå. Hvilket hun heller ikke kunne, fordi hun var gået hen og blevet så syg. Og husk på her, vi får stadigvæk kun at vide, at hun har lungebetændelse. Det er det eneste, vi har fået at vide. I hvert fald som hun også har fortalt os. Og jeg håber også, det er det eneste, hun var klar over, hun havde. Det er det, jeg håber inderligt, hun ikke var klar over det, fordi vores mor har sagt, at hun fik også bekymret sig. Hun fortæller aldrig også, hvis der er noget galt med hende, eller hvis hun har problemer. Hun har altid været der for andre, og det ved jeg, det kan familie og kammerater. Alle, der kendte hende, kan skrive under på. Hun var ikke en modtager, hun var en giver. Hun gav alt jo. Hun vil ikke have, at folk skulle være bekymret om hende. Hun vil hellere være bekymret om andre og hjælpe folk med deres problemer. Og det er det, hun har gjort med os børn. Hun arbejder nede på Midgårdhus. Hun arbejder med domsanbragte handicappede. Og gjorde det skide godt med dem, og de elskede også hende. Og alle hendes venner og kammerater, selv ekskærester, var stadigvæk vilde med hende, fordi at hun var sådan en givende person jo. Hun var en sød, rar, dejlig, smuk kvinde. Elskede af sygt fucking mange. Så hun ville ikke have, at man skulle bekymre sig om hende. Og det er derfor, at jeg og alle os børn her, vi har den her mistanke om her. Hun var måske godt klar over, at der måske var mere end det, end bare en lungebetændelse. Hun var bare ikke gøre os bekymret.
Men hun havde jo tabt så sygt meget, jo, fordi hun ikke fik noget nærende kost, jo. Hun fik medicin mod det der lungebetændelse der, hun spiste Ipren for at holde smerterne nede, drak et glas rødvin i ny og næ, for han havde alkohol i blodet, så hun kunne sove bedre, fordi hun altid havde ondt i ryggen, og hun hostede hele tiden, gjorde ondt, når hun hostede, og hver morgen kunne hun ikke trække vejret ordentligt. Hun havde vejrtrækningsproblemer på grund af den her fucking lungebetændelse. Og det gør det jo heller ikke bedre, at hun også var ryger og det. Og hun var blevet pisse fucking syg. Hun var så syg, folkens. I tror, det var løgn. Men jeg har jo ikke lagt mærke til, hvor slemt det egentlig var blevet, fordi jeg har set hende hver eneste dag. Og jeg havde ikke lagt mærke til, hvor meget hun har tabt sig, men jeg havde godt lagt mærke til, at hun aldrig spist noget. Hun fik yoghurt og suppe. Alt flydende, det var det, hun spiste. Og en enkelt gang, hvor det var, at jeg var ude for at lave noget bøf, og så noget der, jeg spørger hende, om hun skal have noget med, så siger hun nej. Jeg siger til hende, mor, du er nødt til at æde noget, fordi du kan ikke leve af suppe og yoghurt. Du kan dø af det der. Du er nødt til at spise noget. Så bliver hun pisse sur på mig. Og så siger hun får fandme ikke kunne spise noget, fordi hun har ingen tænder. Så for pokker. Hun har ingen tænder, så hun kunne ikke spise noget. Lungebetændelse, hoster helt vildt, fucking syg. Nå, det var da fedt. Og hun havde jo ingen penge til at kunne gøre det her, til at kunne forlade tænder, fordi der var lejligheder og regninger og pis og lort, og der er så mange, der også havde problemer, så hun skulle også hjælpe dem jo, så hun var jo typen, der tænkte på andre før sig selv. Alle de ting, hun var gået igennem for andre mennesker. Det har så ikke været særlig godt for hende, fordi at jeg vil helst ikke sige det her, og jeg ved ikke, om det er bare fordi, jeg tænker for meget over det, men fordi hun har tænkt sig på så mange andre mennesker før sig selv, så har hun heller ikke tænkt på sig selv, og det er så en teorien, det hun er død af. Så det er ikke fedt. Og det var for at komme ind til det der med der igen med, at hun lå og sov meget jo, så jeg vidste godt, hvis hun ikke lå inden for at sove, så kunne hun kun være et sted, og det vil ikke være godt. Så jeg står derinde i soveværelset, der er mørkt, jeg står med hånden på stikkontakten, tør ikke trykke, fordi jeg vidste godt, hvis hun ikke ligger der, så kan hun kun ligge et andet sted, eller være et andet sted. Så jeg tænder, og jeg ser, der ligger hun ikke. Så tænker jeg bare, fuck, jeg går ind, jeg går over til badeværelset, jeg holder fast i håndtaget, jeg kigger lige ud, jeg tør ikke kigge ned, fordi enten så sad hun der, eller så lå hun der. Og det tredje option, det var, at hun faktisk bare var inde for at skide, og jeg bare har timet de her 3 gange meget, og så åbner døren, så vil jeg få en skideballe. Men jeg står også derude foran døren, og jeg siger sådan, mor, og hun svarer mig ikke, jeg banker lidt på, og så åbner jeg døren, og så kan jeg godt mærke, at jeg kan ikke få døren længere op end det her. Og så vidste jeg bare, fuck. Fordi hun begyndte ikke at råbe af mig. Så mens jeg står og kigger lige ud, så kigger jeg en smule ned, og så ser jeg bare, hun ligger der. Hun fucking lå der bare. Og hun reagerede ikke på noget. Jeg går i panik. Jeg begynder at råbe og skrige, og I skal tænke på, at på det her tidspunkt her, jeg sidder stadig på TS med Slowerden. Råbe og skrige. Jeg prøver at fyre døren op, men det kan jeg ikke. Fordi I skal forestille jer, at hvis vi siger, at her er døren, ikke? Så her er døren er her. Og når jeg skal ind, så skal jeg åbne den vej her. Og det vil jeg ikke kunne, fordi hvis jeg åbner døren den her vej her, så kan jeg godt komme til forbi toilettet. Men det kunne jeg ikke, fordi at hvis toilettet er her, og døren er her, så lå hun jo sådan der, igennem døren. Så hun sad i klemme mellem lokum og døren. Heldigvis med hovedet nedad. Men i det jeg kigger ned, jeg ser blod og alt muligt fra hendes mave, hun har brækket op. Udover alt. Jeg ser blod på lokum, på kummen, lidt opad. Jeg ser det på gulvet. Jeg ser, at hun ligger ved siden af med hovedet nede i gulvet, som hun bare bankede hovedet ned i kummen og ned i toilettet. Og hendes ene arm var oppe på kummen, den anden var under hende, så man kunne se, at hun har prøvet at give igen i det her fald her. Og ja, jeg går i panik, jeg prøver igen at få døren op, og det kan jeg ikke, jeg løber herind, jeg råber til slå dem, at jeg har fundet, min mor hun ligger ude på badeværelset, hun er bevidstløs, hun trækker ikke badet, jeg er lukket af, jeg slukker computeren, jeg ringer til min lillebror med det samme og siger, at han fucking skulle skynde sig, han spørger hvad nu, så siger jeg, du skal bare ikke tænke over det, smid alt hvad du har, kom nu, fucking nu, det kan ikke gå hurtigt nok.
Vores mor, hun ligger ude på badeværelset, hun trækker ikke vejret, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg gik i panik, og så lægger jeg på med det samme igen. Der går noget, jo 2 minutter, så kommer Dennis og hans kæreste løbende ind, og min bror, han kigger ned inde på toilettet der, ja, han ser hende, han går i fosterstilling og begynder at råbe og kalde på hende, og min svigerinde, hun fyrer rundt i lejligheden, hun begynder også at græde, Dennis græder, og jeg græder, vi græder, vi ved ikke, hvad vi skal gøre, vi råber og skriger, og jeg står og snakker med, jeg har allerede kaldt på en ambulance her, og hende der dame, hun prøver at snakke med mig, og prøver at forklare mig, at vi skal vende hende rundt, og mærke, hun trækker vejret, er hun kold? Ja, men fuck, er hun kold, altså, hun har lagt derude i nogle timer, det ved hun selvfølgelig ikke, vel, men sådan en situation er jeg typen, jeg bliver så hurtigt sur over ingenting, og det gør jeg stadigvæk, jeg bliver pisse sur over ingenting for tiden. Hvilket jeg helt aldrig plejer at gøre, men det gør jeg jo, det gør jeg så nu. Og beder os om, at vi skal prøve at vende hende, og jeg prøver at forklare hende, at det kan vi ikke komme ud på det fucking toilet, hun ligger og spærrer for døren, så hun kan ikke få den op. Hører du dårligt? Hun ligger og spærrer for fucking døren. Altså, kan I vende hende rundt? Nej, fordi vi kan ikke komme ind. Hvorfor? Fordi vi ikke kan få døren op, altså. Man fik bare lyst til at plante en nerve i hendes ansigt, altså. Men hun gør jo bare sådan arbejde, og det er jo det i og med, at du kan... I ved ligesom, hvis man ringer til for eksempel Storfake, du ved bare, at du snakker med en person, der bare læser noget op for et dokument, i stedet for at tænke selv. Og det var den måde, hun var på, og jeg kan ikke klare sådan nogle personer, der ikke kan tænke selv, og så sige, hvad fanden man kan gøre, eller bare sige sådan, men der er ikke noget, hun kunne lige så godt have sagt, der er ikke noget, I kan gøre. I er nødt til at vente på, at der kommer en ambulance, men hun beder os om at prøve at komme ind til hende, og vende hende. Men vi kan jo ikke vende hende, fordi så skal vi jo ind, men man kan ikke komme ind, man kan jo ikke hoppe over hende eller noget. Og jeg havde altså ikke lyst til at fyre den dør op der, fordi jeg kunne risikere at brække hendes knogler, hvis jeg gjorde det, fordi hun sad i klemmen. Og pisser lort. Dennis snupper telefon. Jeg farer rundt, aner ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg lukker alle døre og tænder alt lys i lejligheden, og jeg fyrer bare ud på gangen. Og kalder på hjælp faktisk ved alle naboerne her omkring. Kalder på fucking hjælp. Vi banker løs på alle døre. Jeg tør ikke tænke på, hvor mange mærker der på alle døre ude i den her opgang her. Fordi vi bare banker og råber og skriger efter hjælp, ikke? Vi råber og skriger efter hjælp. Klokken er 10:30 her eller et eller andet. Råber og skriger efter hjælp. Løber udenfor. Råber og skriger igen efter hjælp. Vi havde ingen idé om, hvad fuck vi skulle gøre over fucking hovedet. Og jeg stormer hernede, fordi lige hernede foran, der bor en af min mors veninder også, men hun var så desværre, og det var en af hendes fødselsdage også, så vidt jeg havde forstået. Så hun var i København, og hun var ikke hjemme, men det var hendes datter. En tøs på, jeg vil skyde på 16 år, er den eneste fucking person, der kommer ud og hjælper. En pige på 16 år. Der er familier, der bor overalt her omkring. Moderlige og faderlige rollefigurer, der bor her omkring. Ikke en fucking person af dem kommer fucking ud og hjælper. En 16-årig pige kommer ud for at snakke og prøve at tage os til ro. Forsøg at hjælpe så godt hun nu kan. Selvom man ikke kan hjælpe sådan noget her. Altså, hun var jo død. Hvad fanden skal de gøre? Ja, det ved jeg godt. Det er jeg godt klar over. Der er intet at gøre. Men i det mindste, hvis der er en, der kommer og går i panik, de kan høre det flere personer. De kan se, at vi render frem og tilbage derude. Ingen når der ambulancen og politiet kommer med blå blink, tænker de stadig ikke på at komme ud. Og så spørger, hvad fanden sker der? Hvordan... Fuck, altså... Slap af, tag det roligt, alt det der. Ikke en kommer ud og gøre det. En 16-årig fucking pige kommer ud og gør det. Fuck ja, alle mine naboer, seriøst, fuck ja. Hver gang jeg ser dem, jeg får lyst til at klappe dem en. Men jeg gør det ikke jo, fordi jeg er jo stadigvæk ikke komplet idiot. Det er jeg jo ikke. Fordi når man tænker over det, ja, jo vist, så kunne der have været mange ting, der skete der jo. For de var jo ikke klar over, hvad der skete jo. Men det er da også klart, at I ikke er klar over det, når I ikke kommer ud og spørger og prøver at finde ud af det. Men det, at I ikke kommer ud og hjælper på en eller anden måde, eller bare kommer ud, altså, man kan altid gå ind igen. Jeg var kraftedeme med at gå ud, det var jeg da godt nok, da hvis der er nogen, der står og kalder efter hjælp, råber og skriger alt eller. Hvem tænker ikke, der er noget galt? Hvem tænker ikke det? Der må der være noget fuldstændig galt, hvis der er tre voksne mennesker, der render rundt ude på gangen og udenfor på gaden og råber og skriger og kalder efter hjælp. Så må du skulle kunne tænke dig et eller andet fucking galt, ikke? Så går man da det mindste lige ud og kigger. Og hvis man er i tvivl om, det kunne være en tricktyv eller et eller andet jo, for det kunne det jo lige så vel godt have været, ikke? Altså, det vil jeg jo nok også have tænkt. Det er måske en tricktyv. Men så har jeg da taget et eller andet med, som jeg lige kunne være klar til at stikke med, eller sørge for, at vi er to, der kommer ud, den ene snakker, den anden holder et bat. Altså,
Gør et eller andet for fanden. I det mindste, så skal man fucking gå ud. Hvad er der galt med Danmark? Fordi det er altid sådan nogle situationer, man hører om. Det er folk, der er så fucking dårlige til at hjælpe hinanden. Og det er helt vildt. Og jeg går ned over bakken i syn. Jeg gider ikke snakke med naboer. Og jeg skal nok falde til ro igen. Jeg skal sikkert nok finde ud af det med min naboer igen. Men pt. Så har jeg, lige pt. Så er det ikke en god dag, jeg ser nogle af dem. Og det er også en af grundene til, at jeg heller ikke bor her. Fordi jeg ved, at jeg ser rødt, hvis jeg lægger mærke til, at jeg er en af dem af mine naboer. Undtagen hende den gamle nedunder. Hvad fanden skulle hun kunne gøre? Og jeg ved også godt, at hun er en sød og rar person. Altså hende har jeg da hjulpet med at bære skrald ud med. Jeg snakker med hende, når jeg møder hende nede på gaden eller nede i Spar. Så hun kan jo ikke gøre noget. Hun er gammel og kan knap nok gå. Så hende forventer man ikke kommer ud. Men alle de her andre naboer med familie og sådan noget. Man skulle da tro muslimerne dernede, der er vant til sådan noget her, at man står sammen i sådan nogle situationer her. Man skulle da regne med, at de kommer ud. Det gør de ikke engang. AKA, jeg har proved, at hverken kristne eller muslimer er bedre på det punkt der. Så facts. Så er det også ude af verden, ikke? Der er ikke noget at diskutere. Intet at diskutere. Der. Rent religiøst. Men ambulance og politi, de kommer så. Og vi står ude foran, og vi har også ringet til vores far og sagt, at han skulle komme med det samme, så han kommer også sammen med hans kone, og vi står derude, aner ikke, hvad vi skal gøre, vi står bare og sørger. Vi har også ringet til vores storesøster og fortalt hende det. Hun troede først, det var en joke, men hun dukker også op. Og i det mindste så hverken min storesøster eller min far, dem der, de nåede at se hende. De hverken så hende ligge heroppe, eller de så hende heller ikke blive båret ud. Så det er simpelthen det, der er sket, folkens. Det kan godt være, at videoen er lang, men til gengæld, det er en fucking vigtig video. Det er ikke en video, der kun omhandler, hvad fanden det er, jeg render og laver. Det er en video, der også omhandler, I skal fucking behandle jeres familie. Jeres far, jeres mor, jeres bror, jeres søster, jeres kammerater, veninder. Alle dem, I har kært i jeres nærvær. Fucking hold på dem. Og vis dem, I er der for dem. Vis dem, at I fucking elsker dem, og I ikke vil miste dem. Og så bare nyd jeres tid, men I skal stadigvæk ikke nyde det på det punkt, som jeg har gjort. Hvor jeg bare, egentlig rent ud sagt, jeg siger det som det er, hvor jeg bare slækkede. For det gjorde jeg. Er man fuldtids på det her, det er i teorien slæk. I teorien. Det kan, men jeg er godt klar over, at det er det jo ikke, men det var sådan, du kan ikke komme udenom, der er lidt slæk i det. Det kan man ikke. Fordi du laver jo ikke noget fysisk og alt det der. Så der er lidt en smule slæk i det. En smule, det er ikke meget. Jeg er godt klar over, at jeg har selv været i det. Jeg har for fanden selv gjort det. Jeg er godt klar over, at det kan være stressende. Det er jo et fuldtidsjob jo. Fordi også som Lou Living, hun også sagde i et eller andet interview, jeg sad og så her tidligere, at så snart du tager telefonen og går online, så er du faktisk bare arbejde. Så det er faktisk et fuldtidsjob. Så jeg er jo ikke idiot, det er jeg godt klar over. Det kan være stressende, der er mange timer, der skal jeg sige det. Det er blod, sved og tårer, jeg ved det godt, men jeg siger bare, hvad jeg har gjort, og det er bare, at jeg i teorien har slækket. Men jeg har også brugt sygt mange timer på det, men jeg har jo ikke tænkt så fandens meget på det. Hvilket alle de andre der, de gør jo, altså sådan nogle som Lou og Armin og Slower, alle dem jo. De får det jo til at køre rundt jo, men det jeg i teorien har gjort, det er, at jeg har slækket. Og kære venner og veninder, der ser det her, der er også en YouTuber og streamer, I skal ikke tage det personligt. Jeg siger bare, at der er en smule slag i det. Men det er til gengæld fedt slag, og det er slag, der er fucking paid off. Fordi man lægger jo timer i det, du lægger stress i det, du lægger faktisk også familie og venner i det. Fordi der er nogle venner, dem mister du faktisk kontakten til. Altså, det har jeg jo gjort jo. Det var ikke fordi, det var de værste venner, eller de bedste venner, hedder det, jeg mistede. Fordi det var jo heller ikke fordi, at vi lavede de mest, hvad kan man sige, lovlige ting og sådan noget. Så det havde jo også været godt for mig at gøre det jo. Så det er jo no hate selvfølgelig. I skal bare forstå, hvad det er, jeg mener. Jeg mener jo ikke noget ondt i det, når det er, jeg siger det. Jeg siger bare, hvad det er med mig. Og jeg har været nødt til at forklare, hvad det er jo. Så det er det, jeg går og laver. Så hvordan har I det? Men jeg begyndte at komme op igen. Efter jeg begyndte at træne og arbejde og sådan noget der, og jeg har fået styr på det her med,
at jeg har fået styr på, at jeg ikke kan få kontanthjælp for evigt, og hvad jeg så skal lave, mens jeg er på kontanthjælp, fordi jeg gider ikke bare sendes ud og samle dåser op udenfor, eller det vil jeg jo langt hellere end bare sidde her. Jeg kan ikke bare sidde stille her, jeg har brug for noget at lave. Altså, jeg er ikke den person der bare kan sidde ned ved sin computer i 18 timer om dagen og bare sidde og spille, uden for eksempel at sætte en stream på, eller optage det, eller så, og så bruge nogle timer ekstra på at redigere det og se det igennem, finde ud af, hvor fucking sjovt, det tager jeg med i en video. Altså, sådan er jeg. Jeg skal have noget at lave. Og det er også derfor, at jeg også gerne vil have et arbejde, for jeg savner også at have en grund til at vågne op. Hvad er ideen i at stå op, hvis du ikke har noget at vågne til? Det er fucking godt. Fisken 2K16. Hvorfor stå op, hvis du ikke har noget at vågne til? Det er derfor, jeg gerne vil have et ordentligt arbejde, i stedet for det her. Fordi at jeg, for det første, jeg savner at have mange penge på kontoen, for at være ærlig. Og jeg savner at arbejde med noget fysisk igen. Og jeg savner at være sammen med fysiske mennesker. At have nogle kollegaer, som jeg faktisk ser til dagligt. Jeg var 100 på, at jeg lige hørte noget derude, man. Fucking nøgen. Sådan noget, det savner jeg. Sådan en person er jeg. Jeg vil være i gang hele tiden. Det er som om, jeg har evigt kokain i mit blod. Jeg skal have noget at lave, mand. Jeg kan ikke bare sidde her. Det kan jeg ikke. Jeg kan jo for eksempel godt bare sidde stille og se en film eller to. Men når jeg har gjort det, så vil jeg eventuelt op, så vil jeg spille et eller andet vildt og råbe og skrige. Eller jeg vil i byen, jeg vil drikke nogle bajer. Jeg vil et eller andet, eller jeg vil arbejde. Jeg går op og redigerer, eller ser nogle streams igennem og finder ud af, om jeg har noget, jeg kan bruge. Det er bare sådan, jeg er. Den her video har også ved at være penge lang, men det var egentlig bare for at forklare, hvordan jeg har det, og hvordan det går, og det går bedre, men det går ikke godt, og jeg er ved at få styr på det hele. Så planen fremover nu, det er, før jeg kommer sådan nogenlunde tilbage igen til YouTube og Twitch, det er, at jeg skal have styr på mit pis her. Jeg er på kontanthjælp pt. Imod min egen fucking vilje. Jeg har bare ikke noget valg. Og jeg er stadigvæk i gang med at søge noget arbejde. Og det er, hvis jeg skal starte på HF, så det er jo deltid, så skal jeg jo da rette at kunne starte på HF, for så har jeg den at gå efter, og det kommer til at gå bedre den her gang her, fordi nu er der faktisk, fordi jeg har lyst, og ikke fordi jeg ikke vidste, hvad jeg skulle lave. Nu har jeg faktisk lyst, så der kommer jeg heller ikke til at slække. Og så er der produktionsskolen, og der er noget matematikkurser, fordi jeg er nødt til at få opsummeret sådan noget som sandsynlighedsregning og alt det der shit, der er det jeg lige nødt til at få opsummeret. Ikke fordi jeg ikke kan finde ud af det, men det er fordi, for eksempel til testen, som hun også selv fik bevist inden jeg på uddannelseshuset, at jeg ved jo godt, hvordan man gør. Jeg kan bare ikke vise det. Og det er der problem, der ligger, for eksempel, hvis det er, altså det er for eksempel, hvis jeg skal finde procenter af noget, jo. Så det der med at skrive det ind på en lommeregner, det kan jeg ikke. Det aner jeg ikke, hvordan man gør. Så sidder jeg og regner det i hovedet, eller jeg skriver ned sådan, okay, 10% af det her, det, fordi det bare sidder ved et hoved, jo. Rent matematisk, der har jeg har altid været glad for matematik. Og det er jo netop på grund af, at det der ikke giver mening, det er fedt, fordi så skal du finde en grund til, hvorfor det gør. Og der er forskellige måder at lære det på, hvad er den bedste måde, jeg kan lære det på, og jeg elsker at lære andre personer, hvordan det er, de skal lære det. Jeg gør det for eksempel med min lillebror derhjemme, jeg gør det med Lasse, ham odderen, hvis det hjælper jer. Det gjorde også med ham en enkelt gang derhjemme. Der hjælper jeg også ham med hans matematikopgave, fordi så vil jeg hjælpe ham med at forstå det på en egen måde. Så det der med matematik, igen, nu kommer det igen, nu er jeg ude på et tidsspor. Altså, forstår, sådan er jeg bare, altså, det er også det, jeg er glad for at snakke, jeg elsker at snakke. Altså snak, det er noget af det fedeste, og hvis jeg kunne få et arbejde, hvor jeg bare kunne sidde og snakke hele tiden, bare snak, og så bare komme op med alle de logiske forklaringer og sådan noget på, og hjælpe folk og guide folk og sådan noget shit der. For eksempel sådan noget nede i uddannelseshuset. Sådan et arbejde vil jeg jo ikke være helt forfærdelig med, eller have det helt dårligt med at få og sådan noget shit. Det vil jeg ikke have, fordi jeg elsker at snakke, og jeg elsker at møde personer, nye personer, der provokerer mig og irriterer mig. Sådan nogle dem elsker jeg også at arbejde med. Og en af grunden til, at jeg også elsker at streame, altså det er på grund af alle de her irriterende online-sviner, der findes jo. Fordi jeg får det grinerne over at møde dem, fordi det er sådan, jeg synes det er fedt, at der findes personer, der kan få det bedre med sig selv ved at sidde og skrive lort online, i stedet for at gå ud til en person på gaden og så sige de ting, for det ved man, de ikke gør. Og det gør de ikke. For der er en grund til, at de sidder online og gør det. Det er fordi, de ikke tør at gøre det ude i virkeligheden. Dem, der gør det ude i virkeligheden, hvorfor fanden skulle de gå på nettet og gøre det? Logik igen. Og det er det, jeg siger. Det er sådan noget, jeg elsker at gøre. Jeg elsker at sidde og snakke, og så bare tænke over logikken. Så det er det, jeg retter og laver. Hvad fuck laver I? Hvad er jeg gået glip af? Altså, jeg har ikke været her i snart 3 uger, snart en måned.
Jeg har ingen idé om, hvad fanden det er, hvad der har foregået og sådan noget. Og jeg ved for en fact inden for YouTube og Twitch-lyder, der er altid et eller andet, der er galt. Der er altid nogen, der har gjort et eller andet, eller pisse og lort, eller I små svin derude, I har været med til at starte et eller andet kaos, som det typisk er. Så, jeg ved ikke, om jeg går glip af noget. Det er heller ikke rigtigt, eller det er ikke rigtigt, fordi det rager mig, men det er bare rart at blive opsummeret på, sådan at jeg går glip af et eller andet, ikke? Det er jo ligesom, hvis man tager på ferie, men kommer hjem, og du finder ud af, at vi er blevet overtaget af immigranter. Sådan, wow, hvad fuck er jeg gået glip af? Det vil jeg gerne lige have at vide, ikke? Så det er det. Det var faktisk rart at få sagt alt det her. For en gang skyld sådan uden at græde, men jeg kan godt mærke, at jeg har en mega klump i halsen, og mit hoved det er helt omtåget, og jeg tror også, det har hjulpet at gå så meget, som jeg har gjort, fordi jeg er glad de sidste par dage, han har rejst rundt og stresset mig selv over at finde ud af med lejligheder, min fremtid og alt det, fordi for at opsummere igen folkens, fucking hold på dem I elsker og har nær og kært og alt det der, fordi en eller anden dag, så står I i min situation og finder dem fucking død, badet i blodet ude på et fucking badeværelse, og I nåede ikke at fortælle dem, I fucking elsker dem eller noget. Det sidste gang, hun havde fødselsdag for ikke så lang tid siden, og der nåede jeg at kramme hende. Og det var det rareste, at kunne tænke tilbage på, at det var, at en af de sidste gange, hvor det var, at en af de sidste gange, jeg krammede hende over på hendes fødselsdag. Og der gik jeg også bare og gjorde rent, og jeg lavede mad og passede lejligheden og alt det der igen der. Og hun er egentlig bare gået hjem, og jeg har forsøgt at gøre hendes sidste dage, selvom jeg ikke var klar over det. Og jeg var alt tydeligt på, at jeg skulle være hjemme. Så jeg har gjort alt for at sørge for, at hun havde det fucking godt i de sidste par dage, uden jeg egentlig var klar over, at hun faktisk snart skulle krasse af. Men det er simpelthen gået så hurtigt for hende også, folkens, skal jeg også huske på. Det er gået så pisse hurtigt for hende, fordi hun har ikke noget at kunne mærke noget. Og det kan man også dømme ud for, fordi da vi var inde i... hvad det hedder... Undskyld. Hvad det hedder... Det der lighus der, hvordan man kan gå ind og se dem, inden kisten blev lukket. Hvad nu det hedder, det kan jeg ikke huske. I ved sikkert godt, hvad jeg snakker om. Der kan man lige komme ind og se den sidste gang. Der kunne man også se, at hun havde sår her i panden, og hun havde et sår for læben, så man kunne se, at... eller det lignede faktisk med, at de havde lige med hendes mund sammen, som om hun ikke kunne holde kæft, eller andet. Altså, lignede det som noget super lignende, og så der, men det var jo en skade. Eller tørre læber kunne det egentlig også godt være. Men man kunne i hvert fald godt se, at hun havde slået sig lidt. Og så kan man godt se, at jeg er okay, også dømme på den måde, der hun havde sin arm på, og man kunne se, at hun har givet igen. Så min teori den er, at hun har brækket alt blodet op, alt det i maven op, og hun har så har set det nede i kummen. Og så er hun blevet svimmel, hun blev dizzy af at se det, og så besvimede hun, så hun så knaldede hovedet enten ned i kummen eller i gulvet, hvor det er jo pisse ligegyldigt. Og så besvimede hun, og så, fordi hun havde vejrtrækningsproblemer på grund af hendes lungebetændelse. Så stoppede hun bare med at trække vejret, mens hun var bevidstløs. Så det er det. Så hun havde ikke kunnet gøre noget, det gik så hurtigt for hende. Og hun har jo heller ikke kaldt på hjælp. Det kunne man også se på den måde, at hun lå på, det var også det politiet og ambulancer sagde, fordi det kunne hun ikke noget at gøre. Det er også det, min far prøver at berolige mig med, fordi at ligegyldigt hvad, så er faktum, hun har lagt derinde i så mange timer, og jeg har bare sat herinde ved siden af min døde mor inde ved siden af mig. Og det er noget af det, der nær mig mest. Det er, at jeg ved, at hun bare har sat der, hun bare har lagt derinde, imens at jeg bare har sat herinde, og så er der spillet spil. Og jeg er gået forbi hende, imens jeg bare har lavet mad, og hun har bare lagt der i alle de timer, og jeg har ikke vidst det. Jeg har ikke vidst det. Og jeg har altid gået, de sidste par uger på den, jeg har gået med den sygeste skyldfølelse. Og jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre. Men der er så til gengæld ved at komme styr på tingene igen. Men jeg har den sygeste skyldfølelse over det. Selvom alle fortæller mig, at det simpelthen er gået så det var det her, jeg prøvede at undgå. Jeg gider ikke sidde og tude. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke sidde og tude. Jeg har grædt nok. Men det hver gang jeg tænker over det, så knækker jeg. Og det er også noget, det der er hårdt at være heroppe, men jeg er nødt til det, fordi jeg skal bo her nu. Og det er også rart nok. Det er også bare lidt creepy, når man ved, hun er den her spirituelle psykopat, der har leget med tarotkort og alt det der shit der, og det er noget af det, hun altid har sagt til os, der den dag hun dør, så vil hun gå rundt
og hjemmesøge os, og så lave en masse sjov med os. Så det er lidt betryggende, og når man så hører lyde hele tiden ude på gangen og sådan noget der, så er det bare, mor, det må du ikke. Kan du gå væk? Så, jeg skal optage. Gå med dig. Altså, og ja, jeg har overvejet at snakke med en psykolog omkring alt det, for det er ikke godt at gå rundt med de tanker, jeg har. Jeg er jo ikke idiot. Det skal jeg jo ikke tro. Jeg er jo for fanden ikke en superspasser. Altså, jeg kan jo godt tænke selv. Jeg er jo godt klar over, at jeg ikke kunne gøre noget, men faktum er alligevel, at hun har lagt derude så mange timer, og jeg ikke vidste det. Det er faktum, ligegyldigt hvad I siger, hvad folk siger. Hun lå derude så mange timer, og jeg har gået forbi med æg på en tallerken, og pisse og lort, og ikke tænkt over. Fordi hvis jeg bare opdagede det med det samme, så var der måske en chance. Men ligegyldigt hvad, så ville jeg jo ikke kunne have vidst det. Fordi det var gået så hurtigt. Fordi hvis hun kunne have trukket vejret, så havde hun jo også kaldt på hjælp jo. Så havde hun jo hamret på døren, eller hun var gået herind. Og det vil jeg jo også have registreret, så må hun jo være gået herind, og hun har kaldt på mig og råbt jo. For det kan du godt, selvom du ikke kan få vejret. Så har du jo stadigvæk lige nogle sekunder, hvor det er, du stadigvæk kan gå rundt jo. Det er jo nemt nok, det er jo også faktum. Prøv at holde vejret. Og så ser vi mange sekunder, du kan gå. Når man har haft sådan 20-30 sekunder jo. Det er jo lige en ved siden af. Det tager ikke engang et sekund at gå herind. Så det er gået hurtigt for hende jo. Og jeg kunne intet have gjort. Det kunne jeg ikke. Det er jeg godt klar over. Jeg kunne intet have gjort. Men det er bare en tanken omkring, at vi sad herinde og spillede Division. Og jeg kan også huske, at det var her med Slow, og jeg kan ikke huske, hvem med der var med. Hvor der var, vi sad og spillede Division, hvor der var, vi har fundet en ny taktik til spillet. Fordi man ikke kunne lave det med, hvor der var, man skød på 2 gange, hvor de skød på dig for at gå rogues. Hvor vi rendte rundt in-game, så og var pisse irriterende. Og vi larmede helt vildt. Og så alle sammen på CS. Det var så fucking sjovt. Det var noget af det sjoveste, vi længe har gjort sammen med for mig at slå. Det var far rundt det spil der, så TS åndssvagt og få folk til at skyde, så de gik rogues, så vi kunne skyde dem. Og der siger jeg også til Slow, at jeg var så glad for, at min mor hun er svært ved at gå, så kunne hun ikke komme ind og brokse og bede mig om at holde kæft, og jeg egentlig må være pisse irriterende at høre på. Men om igen, så har hun sgu nok heller ikke hørt så meget, fordi hun har lagt derude jo. Så, men det er jo også noget, der nærmer helt vildt, det er, at jeg kan huske, at jeg har sagt det her til Slow. Det der med, at jeg håber sgu ikke, at jeg er irriterende, når jeg sidder herinde og råber og skrige, og det egentlig må være pisse irriterende. Men hvad er endnu mere irriterende, det er, at hun faktisk ikke kom ind og brokke sig. Det vil jeg faktisk ønske, hun gjorde. Hun bare kom ind og bad mig om at lukke min fucking røv, eller gå ind og så, eller gå ud og så tage strømmen i hele lejligheden. Så det vil jeg sgu ønske, hun gjorde, men det gjorde hun ikke. Så det er det, folkens. Og jeg har prøvet at slutte den her video så mange gange nu, og jeg gør det nu, for jeg vil ikke trække længere tid. Jeg kan se, at det går 53 minutter, og det her, det er raw fucking video. Der er intet musik. Jeg klipper ikke i det. Jeg gør ingenting. Jeg uploader dem bare direkte. Og så ved jeg ikke, hvornår jeg kommer tilbage. Men jeg savner fandme at spille dem for jer, og lave video for jer, stream for jer. Og jeg savner generelt bare noget kommunikation med min serie igen. For der er... Bottom fact er, at jeg savner jer sgu. Det gør jeg sgu. Jeg savner sgu at være tilbage igen. Men det har sgu taget hårdere på mig det her, end jeg overhovedet selv kunne forestille mig. Og jeg har aldrig været så knust før. Det troede jeg ikke, jeg skulle være. Jeg troede det engang der med... ja, med en ekskæreste, at der var, hun slog op med mig, at det var noget af det værste, jeg nogensinde har oplevet. Det var det ikke. Der er noget, der kommer til at slå det her. Og finde sin egen mor på den måde der. Og så gå igennem alt det, vi har gjort her, og så videre, det er de forkerte grunde, at man gør tingene. Hun var kun 51 år. Hun nåede lige at fylde 51. Dør 5 dage inden, at jeg fylder 24. Jeg ved faktisk ikke, det var 5 dage inden. Det var i hvert fald lige sådan en uge inden, sådan cirka, når hun døde. Så det er ikke fedt. Så jeg har det ikke godt. Det har jeg ikke. Men jeg har det bedre. Jeg har det meget bedre, faktisk. Men det er stadigvæk ikke godt. Men jeg kommer igen, folkens. Det gør jeg. 54 minutter. Det er straks 55 minutter, når jeg slutter den her. Så I kender rutinen. Men jeg gider ikke sige dem. Så jeg savner jer. Vi ses snart igen.
I må have det godt, folkens. Så fik I en opsummering på, hvordan det er, at det egentlig går PC. Så. Moin.